Do you have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once? I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just up? I went to a shrink to analyze my dreams. She says it's like a sex that's bringing me down. I went to a whore. He said my life's a bore. So quit my wedding 'cause it's bringing her down. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks. Sådan der. Så drejer jeg lige rundt om mig selv, ikke også? Okay, det kan jeg godt se, Gord. Det ser meget godt ud. Yes. Han er lækker. Sådan er det. Det synes jeg også. De er vilde med det. Ja. Alle piger, de kan lide mig, når jeg danser. Yes. Er det ikke rigtigt, Collins? Ja. Jeg er ret stolt. Hvad med dig, Thomas? Hvad for noget? Er du på ham? Det er hans mand. Ja. Det er for bøsser. Thomas. Det er måske lidt stramt. Du kommer bare ikke også, så kan jeg lære dig det. Hvad med jer to? Synes I danser for bøsser? Okay. Nej. Hvad med dig, Magnus? Synes du at danse for bøsser? Ja. Nå, kan du forklare lidt? Hvorfor? Magnus, kan du fortælle lidt hvorfor? Hvad siger du? Det er bare fordi, jeg har gået til ballet i 3 år. Nå, okay. Hey, Frode. Hvor mange gange har du gjort det i dag? 5. 5 gange. 1, 2, 3, 4, 5. Har du haft hånden nede i bukserne 5 gange i dag? Ja. Det synes jeg er lidt gustent. Hvorfor? Det er fordi, den er så stor, tror jeg. Ej, undskyld. Fy for satan, hvor jeg dreng bare klam. Piller vi sig selv. Nu så bare nette. Piller igen og igen. Bare nette. Tænker ikke på andet. Se, der går en rev. Ja, du gør det også. Jeg har set dig gøre det. Jeg har aldrig gjort. Jeg har aldrig rørt mig selv. Ja, det er godt med dig, som om. Nej. Ja, det er klart. Og jeg sidder nede og teaser. Ej, det er simpelthen for klamt. Ja, det... Jamen, klam? det synes jeg altså. Ja, Signe, har du nogensinde prøvet at kysse en pige? Ja. Nej, altså, tæller min mor med? Ej, din mor tæller ikke. Hold nu op. Er det rigtigt, du er god til at sige som en hund? Ja, det kan jeg godt. Må vi høre? Ruff. Igen. Igen. Mere. Hvordan går det med din forkølelse? Er du stadig snottet?